og begyndte allerede med at rum. Var det hende, der sagde noget? Ja. Mm. Og den hisser sig lidt. Det må man tage med. Skidevær med det. Ja. Den chancerede to gange, gjorde den ikke der? Ja. Det må man sgu tage med. Det er der ikke nogen, der ved.